Alex, velkommen tilbage til Matrix-serveren. Vi står her op på hovedet af min creeper-statue. Se, hvis vi går herhen og kigger ned. Så er han lige dernede. Det er et stykke tid siden, jeg har været herinde. Jeg har holdt en pause fra Minecraft lidt. Det har man brug for en gang imellem. Jeg har forsøgt at stadigvæk have nogle videoer ude nu og da. Men, og jeg skal stadigvæk finde ud af en ny serie, jeg skal have startet. Skal vi lige se. Månen går op her bag ved mit hoved. Så lad os lige tage nogle armor på her. Jeg tror, jeg vil prøve at kigge mig lidt rundt og se, om der er sket noget på serveren. Det er sådan et godt udkigspunkt her, faktisk. Vi har IKEA-lastbilen derovre. Der er kommet en masse nye subscribers på min kanal, så det kan være, at I ikke har set det der. Men det der, det er fra en IKEA-prank, de søsyge pirater, de lavede på mig. Hvor der var senge over det hele i min base her. Og den der IKEA-lastbil, den er fyldt med senge. Det her, det er min sti, der går fra min baseindgang her. Så hele vejen over til spawn, som ligger langt derovre. Den tog lang tid at lave. Lad os lige prøve at gå ned og kigge hernede. Vi kan enderpearl, eller vi kan bare prøve at hoppe og se, om vi overlever. Oh wow. Længe leve fader falling. Okay. Jeg tror lige, jeg sover den her nat væk. Bare lige for at... Det er nemmere. Og der kommer så mange monster og sådan noget. Så her er mit... Min prototype svævende sand, som jeg lavede for et stykke tid siden, da jeg skulle gå over i Nørdiks base og lave en masse svævende sand, og jeg skulle ligesom se, om jeg kunne finde ud af at få det til at fungere, og det kunne jeg, så vi har en svævende sand her. En gang, lad os prøve at se. Der er nogen, der har sat en kiste lige her i min indgang til min base, som man ikke kan åbne, så det man skal gøre, er, at man skal åbne døren, og så kan man åbne kisten. Og der står at gå udenfor. Jeg har lige været udenfor. Så jeg tror lige, at jeg tager den der væk, fordi den er lidt i vejen. Men det kan være, det er den anden udenfor dernede. Så lad os lige prøve at gøre det. Så vi lige lytte til min sang. Ja, det er musikken fra Tetris, som mange af jer har gættet. Det er rigtigt. Der er ikke sket noget herinde, tror jeg. Den her, den kører, som den skal. Aha, der er nogen, der har været herude og plant poppies, kan jeg se. Lidt over det hele. Der er ikke noget skilt. Så jeg ved ikke, hvem det er, der har gjort det. Hvad er det hernede? Det ligner mig at lave sådan en gang her. Så er der sikkert en spawner hernede. Det plejer jeg at gøre, hvis jeg finder en spawner. Yes, en edderkopspawner. Hvor langt nede er vi? 27. Okay. Jeg har en, der er tættere på, helt oppe i min base. Lige der ved siden af den der IKEA-lastbil, så den er nok bedre at bruge, i stedet for at benytte den dernede. Nej, nu falder den helt ned i bunden. Og så er på toppen. Ja, sådan. Eller pøl magi. Okay, jeg ved ikke, hvem der har gjort det her med alle de her poppies. Men der er i hvert fald mange af dem. Jeg ved, det kan være endda, det er min egen fra min jernfarm her. Jeg har lige hentet jernet. Men den kører stille og roligt, når der er nogen, der er i området, så står den bare og kører jern. Så det er fint. Den fungerer glimrende. Der er to etager på den her. Vi kan se den anden etage heroppe. Helt deroppe. Og de falder bare ned der og brænder op. Det, der sker her først, det er lidt morsomt. De her vines her, de vokser ned. Og så når de kommer tæt nok på det her lave her, så går der ild i dem, og så brænder de hele vejen op, og nogle gange halvvejs op på mobfarmen. Det her, det er min mobfarm for øvrigt, hvis ikke I er klar over det. Og så ramte jeg ikke, eller hvad? Det gjorde jeg ikke. Nej. Det var godt kastet, Alex. Lad os se, om vi kan komme derop. Det her, det er oven på min base. Her har min isfarm. Og så hele vejen her på toppen af den her, der har jeg så bare sat vines over det hele. Og I kan høre monsteren derinde. De hygger sig. Der er 17 lag på min mobfarm her. Og så faldt de ned og ender ned i min base. Og jeres skrald er under trappen. Det er ikke til mig, det her, tror jeg. Jeg tror, det er Heldan, der har lavet det her. Jeg gør lige sådan der, fordi ellers spawner der måske monster her. Det havde jeg ikke set før. Okay, lad os komme ned og ind i basen. Og se. Det lykkes ikke. Sådan kan det gå. Hernede under min trappe, der ender der altid med at være alle mulige zombie-pigmen og... Dyr ender med at
kom herned, og så kan de ikke komme ud igen, fordi de kan ikke finde ud af at hoppe to højt, som jeg kan på grund af mit beacon. Men det der F for får, får, det endte hernede. Jeg ved ikke, om det stadigvæk er hernede. Som Nørdik de efterlod. Er du hernede for? Der er en muslimko her. Der er ikke noget for. Jeg ved ikke, hvor for det blev af. Det var hernede. Jeg har ikke slået det ihjel, så det kan være, at det har glitchet ind i en væg eller eller andet og død på den måde. Okay. Jeg har ikke noget på mig, jeg sådan rigtig skal af med. Så vi lige smide det der derind. Og den der. Og den her blomst her, den kan vi bare gå udenfor. Så det er jo ikke mig. Jeg ved ikke, hvem det er, der har gjort det. Jeg lægger den bare deraf. Sådan. Ja, og monsteren de ender her. Hvor de så brænder op. Fordi jeg har et håndtag her, der har en lava blade oppe i toppen. Og så deres loot, når de dør, det ender hernede i den her kiste her. Så der plejer jeg så at stille mig lige her. Og så det, jeg ikke skal have, det smider jeg bare ud. Det, jeg ikke gider gemme her. Sådan. Jeg har ikke brug for det her. Så kan det der få lov til at blive derinde. Så. Så har vi et smelterrum herinde. Nå, her gris. Så viser den bare hale. Det var alligevel pænt, der der. Ser man hej, og så får man bare numse. Jeg har været ude i cave for den afsnit, hvor jeg snakkede om fanart-konkurrencen. Jeg har fået nogle tegninger, 10-12 stykker på nuværende tidspunkt. Men bliv endelig ved med at sende dem. I må som sagt bruge hvilket som helst program, I vil. Men tænk på, at en eventuel tegning skal trykkes på en t-shirt. Så. Okay. Her er The Mission i gang med at lave noget vej, der går over til. Vi har en Wither Skeleton Farm langt derovre. Kører langt lige ud, og så langt den der vej derovre. Så jeg tror, han vil lave en eller anden form for gang, der går derovre. Det er det, han er i gang med. Helte bor dernede. Jeg vil lige tilbage til spawn, fordi jeg ved, der er nogen, der har været i gang med at bygge noget og rive nogle ting ned i spawn. Jeg har ikke været her et stykke tid. Spawn Town. Okay. Vi er nu en engelsk server, lader det til. Så lad os lige løbe rundt og kigge. Jeg ved ikke, hvorfor man falder altid igennem gulvet her. Også selvom der er blokke nedenunder. Der er blokke nedenunder her. Men jeg ved ikke, hvorfor vi... Se, det er solidt. Jeg forstår ikke, hvorfor vi stadigvæk falder igennem gulvet her. Og det lyder, som om vores usynlige spider står op og hygger sig. Stadigvæk. Det er jo godt, den stadigvæk er her. Den er lige her. Inde. Hvor er han henne? Han sidder lige der. Kan I se hans øjne? Hej med dig, ven. Lige der. Jamen, du er så fin, så han ikke kan se dig. Okay. Der var en stor farm her med sådan noget sugarcane. Den er væk. Se, Bilka. Så har det her, det er The Mission Shop. Lad os prøve at se, hvad han sælger. Hvad står der her? Gratis kage, max. En per person. Kage. Jeg tager en kage. Tak, The Mission. Så tror jeg, man skal stå her, og så gå fremad. Og så... Hvad er det her? Jeg skal lige se, hvad det der det er. Er det hans... Jeg ved ikke, hvorfor der skal være noget dør der. Oh. Knap fail. Okay. Hvad sælger han? Betal her. Okay. En hvede er lige med en andesite. Okay, de skal bruge andesite. Så kan man lave bestillinger. Gulerødder. Hvad som helst bestilling. Kartoffel. Og andesite. Okay, så de sælger madvarer. Fint. Hop. Okay, moms. Bilka har stadigvæk... Jeg tror stadigvæk ikke, der er noget inde i Bilka. Nej. Okay. Fint nok. Så er der... Jeg tror nok, det her det skal blive til en eller anden form for UHC-agtigt museum. Og jeg mener, det er Nufi, der er gået i gang med den her bygning. Jeg er ikke sikker. Men den er rigtig fin. Det er en skam, den ikke er blevet færdig. Eller jeg ved ikke, som sagt. Jeg ved ikke, om den er færdig. Det kan være, den er færdig. Det kan være, den skal se sådan her ud. Selvom det her, det ser lidt ufærdigt ud. Men det skal jeg ikke være dommer for. Så, men jeg kan rigtig godt lide den. Jeg synes, den er meget pæn. Hold op. Nå, det er... Næh, hvad er det derovre? Nå, det var på en stream, så sagde jeg nogle andre, de går i gang med at lave sådan en bane, hvor man skal hoppe
Enderpearl, og ja, det er sådan noget PvP-agtigt, hvor man løber om kap op i luften. Her byt dit skrald forretning, hvor du kan efterlade ting. Du smider bare ting dernede, du ikke vil have. Og så bliver det så puttet ned i nogle keys, og så kan du gå ned og se, om der er noget, der mangler dernede. Så har vi, disse cookies har været på jorden. Gratis cookies. Okay, jeg har ikke noget med at spise en cookie, der har været på jorden. Den har jeg lovet ikke mere end 10 sekunder, det er reglen, er det ikke? Her er den anden ende af min sti, der går hele vejen hjem til mit hus. Lad os se, hvad der ellers er. Jeg tror ikke, der er lavet noget. Herover var der en by på et tidspunkt, der var bygget. Den er blevet drevet ned. Så jeg går ud fra, at der er nogen, der har en plan om, hvad de så ellers vil lave der. Infinite water source. Hvad har vi her? Random ting. Okay. Og så er der et sted. Jeg ved, at I Alexander, som også spiller på serveren, han har været i gang med at bygge noget husværk, og det har jeg faktisk ikke set endnu. Så det tænker jeg, det vil vi lige løbe over og kigge på. Og se, hvordan hans hus, for det er nemlig lige her ved spawn. Den her portal, der står lige her, den går over til en gammel zombie spawner, som Nufi og Kovatis byggede helt i starten. Det er ikke en særlig god spawner. Altså, spawneren er fin nok, men det hele det er bare cobblestone og ikke særlig kønt. Og jeg tror ikke, der er nogen, der bruger den. Vi har bedre måder at få XP på nu, så på et tidspunkt, så bruger jeg den portal nok væk. Jeg tror, lad os spise en cookie. Cookies. Haha, din hund løb så. Okay, jeg løber. Jeg er åbenbart en hund. Jeg ved ikke, om det er til mig, det der. Okay, lad os se. Det er så her ved I. Alexanders base. Og basen er faktisk oppe i luften. Det er lidt cool, han har lavet det oppe i luften. Det kan jeg godt lide. Så har han nogle farme hernede. Så vi kan gå rundt på dem uden at trampe dem. Forskellige ting. Og noget sugarcane, halløjsa. Hvordan kommer man derop? Jeg går ud fra, at man kan ændre pearl derop. Ellers skal man vel altid svømme op af det der. Den der vand der. Men det må da være muligt at ændre pearl derop, er det ikke? Jeg nægter at svømme op. Vel ikke? Kan vi komme op på de her træer måske? Jeg vil op på et træ. Derop. Kan vi så ikke? Det må være muligt. Og ændre pearl sat op. Jeg vil op og se hvad han har. Nu er det selvfølgelig mørkt, så er det ikke til at se en hat. Det er ked af. Jeg tror jeg faldt ned. Sådan der måske. Og hey, se der. Okay, jeg tror lige vi går ind og har han ikke en seng? Hvor er hans seng hen? Det er udenfor igen. Han må da have en seng et eller andet sted. Det er et meget fint hus. Dekoreret og alt muligt. Der er nogle skilte der, jeg tror det er noget prank halløjsa, der er i gang, så det vil jeg ikke kigge på. Så hvad har han her i? Der står LOL og Spider Eyes. Nu står der LØL. Okay, hvad har han? Han har sager. En lille bitte terrasse, man kan se ud. Cool. Hvad har vi ellers? Er ikke noget herover. En ovn. Kan vi vide med det lille køkkenområde måske? Okay, så man kan gøre, være heroppe eller gå nedenunder. Og har han noget spisested og udenfor, hvor vandløbet løber ned. Er der noget? Kan man komme rundt om huset måske? Hop. Og der er sådan en, er det en badebro? Okay, der mangler lidt vand dernede, men ellers er det en fed badebro. Okay. Og så er der sådan en vindmølle ting her. Jeg tænker, vi lige kan hoppe ned. Vi kan prøve badebroen. Okay. Tre dobbelt salto metal med et dobbelt twist. Er vi klar? Okay, jeg kan bedre lige badebro, hvor der er vand for enden. Det ser faktisk ret cool ud. Jeg kan godt lide, at han har bygget det sådan op i luften. Lige se, om vi kan komme over og se den der vindmølle-ting. Kan vi det? Ja, det ser godt ud. Sådan.
Det ser da cool ud, synes jeg. Det er godt lavet. Jeg missede træet. Jeg troede, jeg ramte træet. Nå. Men ja, det er i Alexanders base. Jeg tror ikke, der er så meget andet at se end det her. Så jeg vil lige løbe ud og hjem igen, så jeg kan finde portalen. Og så ses vi lige om lidt. Så er vi simpelthen tilbage her. Og der er indgang til min base. Vi kan lige tage et hurtigt kig. Bella, hun får lov til at spille ind på serveren nogle gange. Når jeg også er på. Kun hvis jeg også er på. Hun er ikke et Matrix-medlem, men hun vil gerne være med. Og det er også meget hyggeligt, hun er med. Så hvis jeg er på serveren, så får hun også lov til at være her en gang imellem. Det er ikke så tit, men hun har nået at bygge det her. Hun har lavet et lille rum her. Og hun er meget ordentlig. Så hun har faktisk sorteret alting. Og af en eller anden grund, så kan jeg ikke åbne nogle kister. Oh, den der, den duer ikke, Bella. Eller det kan godt være, hvis den der er ovenover, det ved jeg ikke. Jeg tror lige, jeg prøver at relog og se, om det hjælper. Sådan. Jeg tror, det hjælp. Log ud og log ind igen. Men ja, hun er som sagt meget ordentlig. Hun sorterer sine ting. Træ. Mob drops. Hvad med den der? Den duer sammen, fordi den er under en lamp. Cool. Hvad er det her? Sten ting? Eller blokke? Mad? Gode ting? Ender pearls. Jeg hugger lige nogle af Bellas Ender Pearls. Jeg har givet hende dem, så det går nok. Og så tror jeg, hun er ved at grave ned til en mine dernede, hvor hun kan få nogle ressourcer. Lige prøv at gå udenfor her. Jeg har bygget lidt et hus indgang for hende. Det er meget simpelt. Vi er bare gravet ind i jorden her, så hun bor der nedenunder her. Og så har jeg bare lavet sådan en simpel indgang med noget træ, der sådan går op. Sådan lidt Bellas hus. Og så plantede jeg de her udenfor. Og så faktisk har jeg også helt herover. Det er ikke så langt væk fra, hvor jeg bor. Min base, den er lige der. Så har jeg lavet sådan et... det er faktisk lidt svært at se det deroppe. Men det er faktisk et B. Ja, der kan jeg se. Højt op i luften. Så hvis hun løber rundt, og hun er ved at fare vild, så kan hun kigge efter det der, og så ved hun, når hun kommer til det, så kan hun bare løbe under det, og så finder hun sit hus her. Så. Den sidste ting, jeg lige vil kigge på, inden vi stopper for i dag, det er, hvor langt vi er nået i The End. Fordi som sagt, det er længe siden, jeg har været inde på serveren rigtigt. Så og jeg ved, mange de går herind og miner i The End, bare sådan en gang imellem. Fordi vi har en plan om at mine hele endøen væk, og så bygge en rigtig fed Ender Pearl Farm. Stronghold med The End. Men nu kommer der så snart en ny update, den her 1.9, de arbejder på. The Combat Update, som de kalder den. Og der er der også noget arbejde med, at der skal ske et eller andet nyt med Enderdragen. At man skal kunne få den tilbage igen, tror jeg, hvis man stadigvæk har ægget måske. Så det kan være, at hele End bliver genereret igen. Det vil være rigtig trist. Men nu må vi se, hvordan kommer jeg herind? Jeg er allerede faret vild. Hvordan? Hallo? Jeg kan simpelthen bare vild alle steder. Var det ikke her et eller andet sted? Her. Åh, oh, godt. Føj. Nå, lad os prøve at hoppe herind. Hop. Og så se. Jeg kan også lige vise de ændringer, jeg har lavet dernede. Men hvis vi prøver at kravle op her og kigge. Det er stadigvæk lidt farligt at være herinde. Der er godt nok blevet fjernet meget. Der mangler lidt dernede. Men ellers så. Hold da op, der er blevet fjernet meget. Det er da helt vildt. Jeg ved nogle gange, når nogle af de andre fra serveren streamer, så går de herind, og så graver de bare, mens de løber rundt og snakker og sådan noget. Det er også meget hyggeligt. Så der har ikke blevet sat nogen fakler godt nok. Hey gutter, hvor er faklerne henne? Se, de spawner over det hele. De er nogle hattenåle af de alle sammen. Ingen fakler. Så skal jeg løbe rundt og sætte fakler over det hele igen. Hvad er det for noget? Se. Men der er godt nok blevet fjernet mig. Det var da helt vildt. Jeg må hellere lade være med at hoppe herhen. Yes, det er bare ned. Okay. Det er godt nok meget, de har fået fjernet. Det er meget imponerende. Jeg har også fjernet meget herinde, men ikke nær så meget som nogle af de andre. Så, lad os lige løbe tilbage. Jeg tror, det her det var et beacon, jeg satte op i sin tid. For at se. Vi tror, vi har haste 2 herinde. Men det gør faktisk ikke den store forskel. Man kan stadigvæk ikke instant mine de her blokke her. Det er stadigvæk langsomt. Så det er et kæmpestort arbejde at fjerne hele End.
os prøve at se, om vi kan komme tilbage og lige tage et hurtigt kig på, hvad jeg har lavet. Siden Bella, hun hjalp mig med at bygge den her farm her. Løb op her. Og jeg tror, alt det her det er bare fyldt med endstone det hele. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor vi gemmer det. Jeg tror ikke, vi løber tør for det, men det er okay. Så tager en af dem her. Hop. Joink. Så har vi lavet de her, det tror jeg også, vi havde sidste gang. Jeg har faktisk sat glas på hele vejen ned. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men der er 3 eller 4 blokke højt sort glas over det hele her. Og det er sådan, at man ikke kommer til at... Man ikke kommer til at hoppe ud og ned i void ved et uheld. Og det er der simpelthen hele vejen rundt. Så jeg ved ikke, kan vi se, hvis vi nu gør... Nej, det er faktisk lidt svært at se. Ja, vi kan se overfladen af det her. Så det er der hele vejen rundt om farmen, sådan så vi kan falde ud af den. Og det var meningen, at jeg valgte sort, bare sådan så, at det ser ud, som om de ikke er der. Men jeg har så lavet lidt om her. Jeg har sænket alle hopperne. Og hende var de højlydt. Prøv lige at vente. Options. Hostile creatures. Jeg har sænket hopperne ned en, så de er flat med jorden, og så har lagt sådan noget tæpper her ovenpå. Så nedenunder dem her er hopperne over det hele her. Og de peger alle sammen tilbage og ind i den her hopper, som så samler alting op. Vi putter lige tæpperne tilbage, sådan der. Så kan jeg lige tage lidt flere af dem. Det skal godt bare tage 2 stakke. Og det er det eneste, der er herude. Jeg har så lavet nogle flere lag. Jeg tror, der er 5 lag deroppe nu. Det kan vi prøve at se, når vi kører tilbage. 1, 2, ja, 5 tror jeg. Jeg ved det ikke. Det er svært at se. 1, 2, 3, 4 eller 5 lag i hvert fald. Og den er rimelig effektiv, fordi den er så langt væk fra selve øen herover. Så det er fint nok. Det er bare så, vi kan få nogle ender pearls. Det er det hele. Det er ikke for at få XP, der har vi guld. Skorstreg. Hvad hedder den anden der? Hov, ja, det er rigtigt. Jeg sover den seng herover. Se om vi kan komme ud herfra. Hjælp, jeg er faret vild. Det var her, der var den her elendige badebro. Sådan. Godt. Men jeg tror faktisk, jeg vil stoppe her. Vi fik ikke bygget noget i dag, men det er længe siden, jeg har været herinde, så jeg vil lige kigge mig lidt rundt. Plus, at der er mange nye seere på min kanal. Tusind tak for det, alle sammen. Så jeg tænker, jeg vil lige vise en lille smule rundt, så vi kunne se, hvad der er sket, siden jeg var herinde sidst. Og der har sket et par ting, så det var fedt nok. Og husk, at jeg stadigvæk har gang i fanart-konkurrencen. Så hvis I har lyst til at få jeres... et billede trykt på en t-shirt, så kan I være med i den. Jeg kan simpelthen ikke lige hænge sådan nogle træer, der bare sådan hænger. Hvor ikke de er fjernet helt. Det, ja. Nå, men tak for i dag. Tak fordi I kiggede med. Vi ses næste gang. Hej hej.